Hallo YouTube. Det er Frederik og Andreas, og Frederik han så ikke sin computer med hjem til mig. Så det er noget problem, så Andreas sidder og spiller lidt Call of Duty. Ja. 2. Ja, det var så godt. Jeg sidder bare og snakker. Og det kan godt være, det lægger lidt. Og der så er der og det er only sniper. Det er for only sniper. Sniper. Frederik, jeg vidste fandme ikke, at du stopper. Andreas han siger, at jeg tager stoffer, men det gør jeg altså ikke. Er du helt sikker? Ja, jeg er jo kun 11 år, Andreas. Det er for os. For derfor kan du stadigvæk til stoffer. Jeg kender sgu da en, der ryger. Hey, hold nu. Ja, så skal I fandme snakke med Call of Duty. Kæft, hvorfor ikke? Ja. Jeg kan godt lide at pønne folk. Andreas, får han en kedel nu, eller gør han ikke? Nej, han død. Jeg kan godt lide kattekilling. Ja, det kan han. Det elsker jeg bare. Ja, det gør jeg. Du elsker kattekilling. Ja, elsker du sådan kattekilling, Andreas? Det ved jeg heller ikke. Det er fordi, der er sniper news i verden. Så elsker jeg åbenbart kattekilling. Buried FIFA. Det er sgu godt. Jeg kan også en buried. Det er faktisk ikke sådan. Altså, jeg kan bare ikke lide, jeg kan godt lide Buried, men jeg kan bare ikke lide, når folk sprayer. Nej, hallo mand, Andreas. Prøv lige at se, hvor dårligt du rammer. Ja, jamen, jeg kan bedre spille i Skype, bro. Og ved du hvad, Andreas? Du sagde, at du ramte hele tiden, jo. Det gjorde jeg i går. Ja, for helvede. Det fandme da ikke det samme. Der går bare der 26 dage. Ej, det kunne jeg så ikke. Okay, bare rulle. Det er ikke only sniping. Nej, fordi jeg tror heller ikke, jeg kan spille med sniper den her runde. Det kører altså ikke lige vanvittigt godt. Det er ikke only sniping. Så siger jeg det bare lige ud. Og I skal altså huske... YouTuber. Eller jeg er faktisk gammel YouTuber. Gammel for Andreas, han er en ny YouTuber. Det er faktisk ikke, jeg har min egen, jeg har en anden kanal. Jeg lægger bare en video ind. Jeg har lagt 3 videoer ind. Det var før jeg vidste, at man skulle bruge et eller andet som en korrekt. Ja, Movie Maker. Til at redigere. Jeg redigerer det sammen. Prøv at se der, hvor dårligt han rammer folk. Hvis jeg næste bane, der skal I fandme bare for at se, skal så spiller Frederik Madsen her, man. Kommer vi ikke godt for. Se der, man, hvor mange spiller for det. Jeg kan bare ikke lide sådan nogle der tegn, det er unødigt. Jeg kan godt. Okay, I skal bare vide én ting. Og hvad for en dag er det nu i dag, Andreas? iPad-dag næsten. Det er den 7. december. Det er snart jul! Jeg bukker for jul. Nej, jeg bukker for jul. Og det bedste, det er, at vi skal den 18. december. Mine damer og herrer, der skal vi satme have iPad. Ja, det skal. Det skal før. Og det er en dag af skolen. Tarm skole. Mine piger og herrer. Damer og herrer. Nej, piger og herrer. Det ser det. Og der var lige en sniperhook. Han kom bagfra, men Andreas vidste er Jeppesen. Han var ikke helt klar. Og så der. Og Andreas vidste er Jeppesen. Har du fået en ny stol, Andreas? Nej, den er faktisk ikke ny. Det er en gammel. Og så... 2 10-score, det så ikke. Det var og så 20, siger vi ses til næste bane. Nej, ikke nu. Det skal lige se det grimt finally. Vi skal lige se det grimt finally. Og så ses vi. Og så siger vi bare sådan lidt farvel. Vi ses til næste bane. Der er den. Okay, hej hej.